du for meget skrald i, skat? Det kommer skrald i, og det bliver vildt, og det Synger du så ikke en ny sang? Ja. Sådan har jeg fået det GoPro på. Farfar, skal du ikke filme det? I dag vi leger sådan en leg, hvor vi læser meget skralder i. Okay, kunne det være, at det skrald derinde i? Skraldebil. Og hvad sagde du? Kunne det være, at det skrald derinde i? Ja. Og holde alt det skrald, der lige er kommet ud af. Alt skrald, der lige er kommet ud, kommer fra lige den her. Jeg gentager, alt skrald, der lige er kommet ud, kommer fra den her skraldbil. Se, hvor den kommer. Fabi, vi må finde. Nu kommer der en anden. Kreativisten. Nu kommer der også en anden skraldbil, der skal læse noget af. Den kan bare ikke blive. Alt skrald. Og så viser du lige de her to. Skal du sige noget til slut, sådan lige til at runde af? Ja, altså vi har samlet på rigtig meget, men Det er bare for en